Hvad så sammen? Velkommen til. Videoen i dag er bragt i samarbejde med Snackpot. Tal LAN gamer snack her, ikke også? Hvis I ikke ved, hvad Snackpot er, så er det en mega LAN godkendt snack, som du kan smide vand i, kogende vand i, og så på 5 minutter så er den klar. De mener, at ventetid er Snackpot tid. Og selvfølgelig når man sidder og venter, det kan være når man venter på var ingame, det kan være at man venter på at droppe i Warzone, det kan være at man venter på sin teammate, han er færdig med at spise aftensmad. Imens man venter på forskellige ting, så kan man passe med lige æde en LAN godkendt snackpot her, ikke? Og der kommer forskellige varianter. Der er selvfølgelig bacon and onion. Så er der også bolognese, som også er bolognese, ikke? Og man skal bare tilsætte vand, kogende vand, og så er den klar på 5 minutter. Wow. Og så er der selvfølgelig også carbonara, den gode gamle. Det er så de LAN godkendte her med. Og det er dem, jeg lige har fået. Der findes mange andre varianter også, og de findes også større end dem her. Og dem kan man få i forskellige supermarkeder, sådan noget som Meny og Bar og Bilka og Føtex. Alle de, der stadig kender. Vi kender godt det her med, at der er nogle forskellige typer af gamers. Der har jeg lavet en lille video her, hvor jeg ligesom viser de her stereotyper, som man godt sådan nogle gange kan møde, eller man måske sidder med på Discord. Så jeg har samlet de 7 stereotyper, som jeg tænker sådan er mest common, og som man nok møder mest, når der er, man sidder på Discord. Og man sidder og snakker med sin teammates, eller med nogen man sidder og spiller med, eller nogen man har mødt over nettet. Så det er lidt mit bud på de 7 mest velkendte stereotyper inden for gaming. Nyd videoen. Og inden videoen lige starter, kan I se her. Jeg har nemlig en masse snackpots, som I kan vinde derude. Og hvis I gerne vil vide, hvordan I vinder dem, så skal I egentlig bare se den her video til slut. Fordi i slutningen af videoen, der forklarer jeg så, hvordan det er, man kan vinde nogle gratis snackpots til en selv. Har man noget at få ventetiden til at gå med. Men i hvert fald guys, vær opmærksom på videoen. Og så have et åbent øje, og så i slutningen af videoen, så kan I så lige finde ud af, hvordan det er, man vinder en masse snackpots. Nyd videoen. Den første af stereotyperne er jo selvfølgelig ham, der altid går lidt for meget op i spillet. Ham, der sidder og tryharder, og ham, der måske råber lidt for meget af sit hold. Kom nu, mand! I gør jo ikke noget for... Tag nu sammen, ikke? Det er jo hvad jeg spiller med. Altså, det er så ringe optimeret. Det er så... Det er jo svært at være den bedste, som det er spil... Det er jo ikke ordentligt, det er. Jeg går og spiller Minecraft. Det gider slet. Ringespil hele vejen igennem. Mor, jeg kan ikke snakke lige nu. Jeg sidder lige og spiller. Nej, jeg skal ikke have aften. Mor, jeg har aftensmad. Vi snakkes. Så har vi selvfølgelig også ham, der egentlig bare lidt sidder på Discord og hygger med kammeraterne. Og egentlig bare har det lidt cozy all around. Gutter. Så, ved du hvad? Det har været en lang dag i skolen. Det har det. Jeg er klar på at se jer, gutter. Jeg ved sgu ikke, altså. Jeg har sgu egentlig bare lyst. Jeg tror lige den næste halve time. Jeg kan ikke lige lave et warm-up game inden. Så kan jeg lige sidde og finde mig selv, ikke også? Noget. Ja, gutter, ved jeg. I starter bare med mig. Jeg venter lige en halv time. Og så er der jo selvfølgelig ham med den gode mikrofon. Gutter, hvad hedder det? Mor har sagt, vi har mere spilletid for i. Det var. Gutter, ved du hvad? Jeg har bare været klar på at spille hele dagen. Min mic? Hvad mener I? Så er der selvfølgelig også ham der bare er ultra dårner, ikke gider noget som helst. Mor! Hvornår er der mad? Hvorfor svarer hun ikke, mand? Det skal jeg så også bare... Altså, jeg har det så svært, altså. Min mor... Hvorfor er det mor, jeg er ikke hjemme? Mors madlavning kan jo bare godt gå hjem, altså. Ej, jeg har også dansk aflevering til munden. Oh my god, man. Så er der selvfølgelig også ham, man altid venter på, og som bare ikke gider at være med til at starte game. Guys, jeg går lige nu på toilet, ikke også? Jeg er tilbage lige om lidt. Guys, vent lige med at starte. Kæmpe ind. Jeg glemte aftensmad. Guys. Jeg skal lige to sek. Ja, guys, rolig nu. Jeg skal lige på. I kan godt lige vente lidt. Vent. Jeg har glemt at støvsuge. Jeg har også glemt at lægge tøj sammen, altså. For helvede. Okay, guys, jeg er klar. Nej, guys, undskyld. Vent, jeg har glemt min lille søster i opvaskemaskinen. To sek. Okay guys, jeg er tilbage. Jeg glemte at trække ud for helvede, mand.
så er der jo selvfølgelig ham, man altid spiller med, som på en eller anden måde altid mister fokus, når man sidder og spiller. Jack, det er hoppet. Jack, kom nu for fanden, det er hoppet. Ja, rul nu, jeg. Rul nu, guys. Kom nu. For helvede. Let's go! Jeg er klar nu, gutter, jeg er klar nu. Hvad spiller vi? Og så har vi selvfølgelig ham, som måske er lidt mig selv, der er begyndt at træne lidt, og tror, han er blevet verdens stærkeste og altid skal træne. Guys, hvornår starter vi? Et minut, det er ordentligt. Jeg når lige ned og laver en træning. Guys, jeg er klar nu. Hvor dropper vi? Alright guys, som I så den her video her, så var der en masse forskellige stereotyper. Jeg håber, I så nød videoen. Men inden videoen slutter, så skal jeg selvfølgelig sige, hvordan I kan vinde 50 snackpots selv. Og under den her video her, så var der på et tidspunkt, hvor jeg lavede en masse bottleflips, hvor jeg prøvede på at bottleflip en af de her snackpots her. Kan I fortælle mig nede i kommentarfeltet, hvor mange forsøg det tog mig for at bottleflip den her snackpot her? Jeg viser det ikke i videoen, men I skal lave et gæt. Så gæt nede i kommentarfeltet på, hvor mange gange det tog mig for at ramme det her bottleflip her. Fordi jeg failede ret mange gange, men prøv lige at give et skud på, hvor mange der er. Og så selvfølgelig skriv, hvad jeres yndlingssmag af snackpot er. Har I prøvet dem? Hvilken synes I, der er nice? Hvilken game er I selv af dem her? Hvilken kan I mest relatere til? Jeg tror selv, jeg har ham, der tryer, der blamer lidt for meget på mine teammates. I hvert fald guys, tager vi det som en video her, og tusind tak til snackpot for at sponsorere den. Og så ses vi bare i min næste video. Peace out.